fuldstændig stillhed. Ja. Ja, lad være med at sige noget for helvede. Det er jo vores taktik. Der tror jeg, der skal en bibel ind der. Første mand død, han giver lavkage. Ej, ej, så hvor skal du hen? Hvad sker der? Hvor skal du hen? Hvilket er sagt? Ja, hvor er Aimbot henne? Aimbot, hvor skal du hen? Jeg skal bare lige ligge her på krogen, sammen med jer andre. Det er ikke sammen med os, det der. Det er 200 meter væk, sammen med os andre. Ja, vi bliver nødt til lige at spotte lidt ud over, ikke? Ja, det er fint, Aimbot. Ah, kigger ned ad vejen til venstre her. Det er noget skidt, hvis de kommer bagfra. For mit vedkommende. Ja, men det skal du ikke tænke på. Kom, og så tager vi. Vi venter lige til 8 minutter. Så drøner vi fremad. Venter på 8 minutter? Kører vi helt vejen ned? Ja, til 8. Er der større end midtvejs? Så sørg for at køre på linje. Vi stopper ikke, hvis vi mører, når vi kører bare, ikke? Så den kan. Nej, det er... Man laver lige fejl, de bliver bare ved med at køre. Og selvfølgelig okay. Skyde, hvis de kan. Og så brug højre musknap, så I kan lokke den. På den, I skyder på. Yep. Kom over med den. Kom med den, der søn. Nu er det jo godt, Jesper. Det er kun en enkelt, der kommer der. Til videre, hvad jeg... Ja. Vi lader tre blive tilbage. Jeg bliver tilbage, så sammen med Farmer og hvem er ham den sidste ude, der står jo helt ud til højre. Cassius. Det er mig. I bliver tilbage. I andre otte, I rykker frem. Og der er Ambold, du styrer den. Jeg styrer Ambold. I følger med mig. Ja, kom, ham tager vi ud til ham der. De er to, tre hernede. Der er to, tre hernede. Kom væk, kom væk, kom væk. MS, kom væk, eller Jesper væk. Ja, de kommer alle sammen hernede, de kommer alle sammen hernede. Den der cap, den der cap. Ind og cap alle sammen, ind og bare ind og cap. Jeg laver. Åh, for helvede. Fald tilbage. Helvede, lad op til den. Åh, lige til venstre for os. Ind og cap med. Der lader, der lader. Du er nu til etteren. Bare gem dem for helvede. Kap, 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 kap. Op ad bygningen. I skal skynde jer. Vi skal have en, I skal kap nu. En på den her vej og en på den her vej. Er de tre første, der ikke kom ind? Der er alle fem, der er kun ham der, Tyrone. Jeg har set fire hernede, tre hernede. De når nu. Og Olsen er tilbage, jeg er med vand. Så vi har vundet. Yes! Godt kørt. Godt karten, godt forsvar. Ja, det var godt forsvar, jeg kørte lige ind og dø. Jeg så, at det kom til venstre, han var der lige pludselig. Bum. Husk at lade gutte. Godt, du sagde det. Ja, jeg havde også glemt det. Skulle vi længere frem, dog? I skal helt ned til hjørnet og lægge jer. Adbold, du styrer dem igen den her gang. Det er Carsten, du. Ja, det er mig, undskyld. Ja. Jeg kommer. Det er fordi Dope havde lige været FC i den 5. kamp her, så jeg er... Og lige lige Aimbot, kan du lægge dig rigtigt, eller? Det er jeg, der holder forkert. Kom nu, så gør sådan. Lad være med det der. Flankeskud!
kan lugte, de kommer lige om lidt. Hvis de nu kører ud over pløjemarken, hvad så? Så rusher vi bare. Har du ikke hørt efter, hvad jeg har sagt hele gang? Hvis de kommer... Jeg var der ikke. Så følger du bare efter de andre seks, der holder ned ved dig. Jamen, det regner jeg også med. Godt. Hvis de ikke kommer ned ved jer, så rusher I. Hvis de kommer, så rusher os der mig. Ja. Og Farmer. Ja. De spiller også defense. Det er den bedste måde, det er det bedste at forsvare det. Vi så ikke risikerer at få en draw på det. Det vil de ikke, de er for gode, det vil de ikke have et forhold. De er bedre end os. De kommer, ja, så kommer de jo. Fordi får de en draw, så er vi ude. Så er vi alle sammen ude. Så ja. Vi skal bare have is i maven. Ja. For hvis vi angriber, så dør vi. Det gør vi. Det er det, de vil have. Ja. Det er det samme, der skete af kameraer også her i går. Ja, i går, ja. Det har jeg hørt. Men den der gang, der kommer de, fordi de vil ikke, de vil ikke nøjes med en draw. Nej. Jeg ved godt, det er lidt kedeligt spil, men hvad fanden er? Ja, det er en god taktik, det her mod sådan en god måde. Det gælder om at vinde, ja. Som man siger i fodbold, vi kører bussen foran målet. Parker bussen. Ja, parker bussen. Når de 9-6 minutter, så kommer de. Hold da kæft, det er allerede gået 3,5 minutter. Ja, det går hurtigt. Så kan vi heller ikke nå at komme ned og kæppe ud. Åh, jo. Det går sagtens. Den kører samtidig som alle normalt, så 3 mand, det er under minut. Det er minut, sådan cirka. Okay. Er det ikke halv minut? Jo, halv minut. Er det halv minut? Ja, sådan noget. Ja, det er 1.35 med 1, så er det 1 minut med 2, og så er de kommer herover, I rykker. Skal vi skyde? I rykker. Skal vi skyde? I rykker. Skal vi skyde? I... Ja. Det er kun de to, jeg fandt, der svarer. Hvad siger du, Stark? Skal vi bare skyde dem, eller? Jeg kan sige 4 derovre. Godt. Fantastisk. I rykker bare videre. I dækker de tre første i kap. Vi laver da bare en fireline igen inden i, ikke? Nej, vi dækker de tre første der inde i kappet. Og jeg må gerne køre ned i hullet, for så er det kun jeres tårne, der kan ses. Lad os tage dem, når de kommer ud, Stark. Ja. Godt, vi har tre hullet. I andre, I kører foran hullet og dækker hullet. Asbjørn, du skal helt ned. Bak, ned i hullet. Kom nu. Ikke. Hvorfor har vi ikke? Nyby, du skal op foran hullet og dækker. Tak, vi skal have den, tak. De kører tilbage, så de kan. Få ham derovre på venstre flanke. Ja, kom så og skyde på den. Vi presser. Nyby kører over, så ham over. Har du ham, Farmer? Naaaaaah. Jeg kommer tilbage og hjælper. Jeg kører over hjælp, lige kæmpe. Lige kæmpe. Ud ham over til venstre. Aaaaaah, pis. Hvordan kan de det der? Jamen. Ligge i en klump, så kapper den ud. Godt. Fedt. Der er kun en til den anden side. Kom ud på Utsum. Den kapper ud, den kapper ud. Han når det ikke, bare gem jer noget. Det kan han ikke, nej. Han når det ikke. Tag ham i røven, Carsten. Op. Det er fantastisk, fedt, det der. Fucking godt spillet. Ej, faktisk sidste jeg har på. Ja, så godt. Hvor er det fantastisk godt. Godt spillet, gutter. Kæft, så. Kæft, I er gode. Undskyld. Kæft, det er godt, jeg er med på hold. Optog du her, Lars? Yes. Kom.
Hvem skulle jeg med til Kilde Street? Star Trek. Vi tager ned til Nyby og Karsho, I skulle have kørt yderst. Og Ashefin og Aimbot i inderst. Sammen med mig, ikke? Skal jeg ind der? Jeg lægger dig på det hjørne der, så skyd ind til dig ind på torvet, Karsho. Læg dig på det andet hjørne. Hvem derhen? De er tre derinde nu. Ja, jeg går derhen. Det ser ud til, at de ligger lidt defensivt. Så vi venter lige lidt. Og de alle sammen ligger inden der lortrække G. Jesper, kig op ad bakken. Jesper. Det kunne godt se sådan ud i hvert fald. Nu kommer der nogen her ved. Jeg spurgte de to der. Gød dig med, hvorfor sætter jeg. Du siger bare til start, hvis der er sådan, at vi skal ikke lege. Ja, de skød hinanden. Ja, de skød hinanden. Ember, du lader være med at bakke nu. Ja. Det var Asbjørn. Nej, Asbjørn, vi er klar. Skal vi have hjælp over til Karsho og Star Trek? Farmer, du må gerne komme ned. Så sætter vi MS midt. Du kan lægge dig her. Og så kan du også lige hjælpe med at skyde på dem her. Du siger bare til, når jeg skal... Hvordan greb står. Hvis det kommer til at ske, ikke? Jo, men kan I ikke skyde på noget derude der? Nej. Så tager jeg, kører jeg lige stille ned bagved, ude ved jernbanen. Alle sammen. Hold så. Asbjørn. Er du op med? Ja. I tager til, du kører lige over lige meget hvad. Du kører over på den anden side den vej, der kommer her ned til venstre. Bare lige over. Bare fuld gas. Og Nyby og mig, vi er klar til at skyde. MS, du har et øje på bagenden ved os, ikke også? Ja, vi kører ind. Hold nu sammen. Hold nu sammen. Nyby, ind til siden, kom ind. Kom nu videre. Ned ad kamp. Så kan de ikke vinde. Skal jeg gøre hold ned i hjørnet, eller hvad? Ja, lige venstre. Vi kører frem, og vi kører frem. Kom nu mig. Du bliver bare lige der. De ruller også efter, at jeg kan se på minimap. Ja, og skyld Star Trek. Det gør ikke noget. Helt ned for enden. Kom. Videre. Kør. Ind i tak. Kom over, så jeg er nu alle sammen. Og tør, det må jeg gerne. Jeg vil gerne have lov til at køre frem. Jeg vil gerne have... Aimbot, Astrofin og... Kasper dækket. Nu. Kom over til mig, Kasper. Ind og dæk dem. Jeg kommer her, tager jeg til for sat. Dæk dem. De kommer over fra venstre af nu. Så sæt klar på sig, jeg skal have hjælp. Øvel dem. Jeg kommer. Jeg har kæmpe HP advantage. Kom nogen bagved jer, det er vejen der, hvor I kommer fra. Ja, rush dem derfra. Karsten, kom. Der kommer en fra den anden side af Castro. Jeg så hvor vi troede, du skulle have været med fremme. Jeg troede, I begyndte at skyde på dem, da I kørte ned af. Jamen, vi skyder os på dem. Over. Nej, det er så bare ikke sådan ud, for det er en, der rykker længere ned end jer. Det er jeg troede, I stoppede at skyde på den. Nej, det var kun de bagerste, der stoppede at skyde. Og ham, skulle... så kørte vi videre. Fordi de havde spredt sig så meget ud, jo. Da vi siger. Vi var to, der stoppede at skyde, så ja. De andre kunne køre over. Så da de andre var over, der var der en, der sagde, at vi skulle køre videre. Så blev vi nødt til at køre videre, vi kan kom ikke kom ind og gemme dig et eller andet sted, hvor du ned ved basen. Ja. Der ned i... Men vi spiller bedst ud af tre, ikke? Ja, det er det bedst ud af tre. Vi skal spille en kamp. Ja, jeg kan godt nå at tage dem, fordi jeg er alle sammen runshots. Eller jeg kan en med fuld liv og to. En med gennem et hul i den sted. Kom bag dig.
De kommer bag ved dig. Kommer, de kommer bag ved to. Det er bare bakke og så nak dem. Helt ind til hjørnet hold. Ej, der lad dem spille selv. Lad dem spille selv. Lad dem komme frem. De er alle sammen stille. Nej. Lad være med at blive spottet. Man lægger ind bag ved. Har han ikke noget? De tager han til fyld. Du bakker til den. Jeg tror de... Hvis I kan skyde på noget, så skyder I på noget. Amber, du skulle ikke blive spottet. Det betyder, at du ikke skal ligge derovre. Du skulle herom bag husene. De kører samme taktik som før. Ja, men den her gang venter vi bare lidt. Ja. Så bliver du bare bagvæk, gemmer dig væk sådan. Ja. Ellers kan vi jo bare bytte rundt. Det er jo ikke noget ved. Nej, nej, fint nok. Men vi venter til de rosser. Nu bedre kan jeg få dig til at stille op, ligesom vi andre tre. MS, der kommer ikke noget derudover jernbanen, så hjælp farmer med at lægge dig der bagved og så snipe på dem. Nej, på den anden side af den hus. Farm, ja. Ja, jeg har to tætere herovre. Ja, farm, ja. Det er jeg som bor op, der skal hjælpe med farm med at skyde på den. Men han lægger sig på den forkerte side af huset. Han skulle lægge sig herned og lægge sig. Og så Nyby, du skal lige lidt tilbage, for ellers så lægger du over til sandgrebet. Du er lige blevet spottet, tror jeg. Borup, MS, du lægger dig på den forkerte side af huset. Du skal ikke rykke tilbage nu, for nu er du kommet for langt frem, for det er blevet skudt. Du sagde den, Jesper. Kom ind! Nej, en D-track. Jeg vil få farlelejnen til at trække lidt længere tilbage. Jeg vil ikke lade spotte med de samme, de kommer halvvejs op af den der banan. Ind til mig og Astrofin, hvor vi ligger. Asbjørn, selvfølgelig. Der, så ligger I godt. Og alle de bare kan have et stik, du kommer på. Kommer bag os nu. Kommer bagfra nu, farmer. Eller kommer bag om. Deroppe, oppe, oppe. Ja, jeg har set dem. De er også så meget med, det er næsten sikker på. Vi er op, off, top. Vi holder op på... Jeg er rask, kører op og jagter dem. Der er en i hvert fald. Jeg er nødt til at skal rykke ind, for så bliver jeg... Han er på 81%. Jeg er nødt til at skal ned til jer. Du bliver der ved dem. Bliv ved dem. Og så skyd på ham, hvis de stikker sig op ud igen. Jeg er klar til ham. Jeg vil gerne have Titanity, Asbjørn og mig til at kigge ned på vejen. Jeg vil gerne have... Kasper og Nyby til at kigge derop sammen med Karsjo. Jeg kigger derop. Nej. Til samtidig, du er bare sådan, du ved, ned på vejen. Bare hold sig kun ned på vejen, hvis de rusher. Han kommer ned til mig. Han kommer ned der. Spæs ham. Vi er helt blot ude ved togskænderen, kan jeg sige. Ja, det ved jeg godt. Men hvis de begynder at kappe, så skal I sekser tilbage. Hvad skal du, Amber? Amber, hvor er du på hen? Jeg ville bare have hende, og han baitede ham. Så vi var to, der skød på ham. Har du fået at vide, at du skulle køre derhen? I skal bare holde sammen, sekser, men nu er der nødt til at blive der, for han kommer ned lige om lidt. Hvad er der henne? Ja, de er bagfra. Så rosser I. Kør, team.
skal køre. Nyby, du bliver og hjælper at kaste med defense. Eller Nyby. I kan ikke nok happy for bagefter. Ja, men vi kører på de kammer nu af dem her. Pas på, der er en oppe på bakken. Mål i Nyby, I var. Satans også. Kommer bagfra. Ja. Ja, det er fandme skidt. Det er skidt, det her. Den er tabt. Ja. Da han kom ned op fra bakken, ja, selvfølgelig gør han det.